Goddag, mit navn er Thomas Lacour. Jeg står her sammen med prof. MMA-kæmper Nicolas Dalby. Og vi vil gerne vise nogle forskellige måder, man kan rehabilitere ledskader på. Så hvis vi som eksempel kigger på en skulder, så en simpel måde at gribe genoptræning af en skulder an på, det er at starte med at lave en stor cirkel. Så Nicolas laver en så stor cirkel som muligt med sin skulder, så langsomt han overhovedet kan. Så hvis vi tager hans venstre skulder her som eksempel, så starter han med bare at føre armen rundt i en stor cirkel. Det vi så kigger efter, det er om bevægelsen den ligesom hakker nogle steder. Så hvis man ikke umiddelbart kan mærke noget, så prøv at sætte tempoet endnu længere ned. Og så se om der er nogle steder, hvor den ændrer hastighed. Ja. Så vi prøver at tage hans arm op i... Sådan der. Vi prøver at tage Nicolas arm op i denne her vinkel. Der var en lille smule hakken i bevægelsen. Så prøver vi at lave en mindre cirkel i den position. Så prøv bare at føre armen rundt i en mindre cirkel. Lige præcis. Og bare slap af. Så det vi grundlæggende gør her, det er at vi går ind og kigger på, hvordan hans hjerne er i stand til at koordinere den bevægelse i skulderledet. Problemet er, at tit efter en skade, så lærer man sig selv at bevæge sig udenom den del af ledet, hvor skaden har været værst. Så vi starter med at lave en stor cirkel, for ligesom at finde ud af, hvor er det problemet er værst. Og der hvor bevægelsen den så ligesom hakker eller springer over, det er typisk der problemet sidder. Og så ved man, at det der det er mest problematisk, så det vi så gør, det er, at vi tager en mindre cirkel, og så prøver vi at isolere den del af bevægelsen. For på den måde at kunne genoptræne vores motoriske kontrol. Så det handler grundlæggende om hjernens evne til at koordinere bevægelse. Og der kan vi ramme meget specifikt der, hvor problemet sidder på den her måde. Når man laver de her øvelser, så er det super vigtigt, at man laver dem rigtig, rigtig langsomt, og det ikke gør ondt. Så det er ekstremt vigtigt, at man er fuldstændig afslappet i kroppen, og det må på intet tidspunkt gøre ondt, være ubehageligt i ledet, især ikke hvis man har haft en voldsom skade tidligere. Hvis det gør ondt at bevæge sig ud i nogle af de her stillinger, så lav bevægelsen en lille smule mindre. Lav cirka 3-5 gentagelser i hver retning, men sørg for at gøre det utrolig langsomt, så hver cirkel måske tager 20 sekunder eller sådan noget den stil, 30 sekunder. Og det er sådan set den grundlæggende teknik i det. En stor cirkel, find ud af hvor den hakker henne, og lav en mindre cirkel der. Så kan man så senere begynde at bygge op til højere hastighed, men til at starte med, der er det vigtigt bare at lave det langsomt.